at gøre designskolen speciel, det er, at vi kan arbejde både tværfagligt, men vi kan også arbejde med vores individuelle discipliner. Jeg arbejder med industriel design og har haft tid til at dykke ind i det. Og desuden så har vi masser af fede faciliteter her, som vi kan bruge. Vi har specialister, som vi kan spørge og få hjælp til, til at hjælpe med projekter. Og det har gjort, at man får en dybere indsigt i, hvordan ting fungerer, og man kan altid stille spørgsmål. En anden ting, jeg også synes, der er rigtig godt her ved designskolen, det er, at lærerne, dem ser man ligesom i øjenhøjde. Og det synes jeg bare er en menneskelig kvalitet, som er rigtig stærkt. Studiemiljøet hernede, det bygger sig selvfølgelig op omkring, at vi er her på skolen, men også det, at man har adgang til skolen efter timerne. Så vil sige, at man kan faktisk sidde og arbejde med sine projekter til sent ud på natten faktisk. Og det gør, at man også kan samles omkring ens projekter og snakke om dem. Og så er der en fredagsbar, vi har. Og det gør, at man lige kan samles og samle tankerne nogle gange og bare lige hygge sig. Underviserne på skolen, de har mange forskellige baggrunde. Og nogle har været ude i en stor verden og læse og arbejde. Så når de kommer her ind på skolen, så kan de også bidrage med en masse viden, som jeg synes, vi bare kan suge til os, når vi har undervisning med dem. Og desuden så kommer der også eksterne lektorer ind. Og det gør jeg, det synes jeg i hvert fald gør, at undervisningen bliver lidt mere bred, og man kan få nogle specialister ind. På første år blandt andet, der havde vi en, som kom fra USA, som lærte os i, hvordan man skulle bruge Copic Tusser. Altså simpelthen tegne på en bestemt måde med markertusser. Og det er bare fedt at snakke med nogen, der er så kompetente. Og så kan man bare sidde og suge al den viden til sig. Så ja.